Hallo så sammen og velkommen til en video. I dag der er det simpelthen tid til endnu en video med min lillebror. Tak fordi du gad at være med i dag. I dag der skal vi spille Hypixel Build Battle. Er du klar på det, Julius? Ja. Må jeg gerne gå derind? Nej, det må du ikke. Men vi fik simpelthen 250 likes på sidste video. Det var fuldstændig fantastisk. Det vil vi gerne sige tusind tak for, ikke også? Sådan det kommer til at gå, det er at vi skal spille 2 kampe hver. Julius han starter med at spille en, så spiller jeg en, og så spiller han en, og så spiller jeg en. Og så dem der har fået flest point vinder sig. Må jeg starte? Du må godt starte. Pac-Man. Hvad er Pigman? Bigman, eller hvad? Big Battle. Og det er altså ikke fordi vi snyder her, det er bare fordi Julius han ved sgu ikke hvad Pac-Man det er. Jo. Nej, du ved ikke hvad Pac-Man det er. Pac, det er den der, det er den der har et guldsværd i helvede. Det er en pig-zombie. Det er sgu da ikke en Pac-Man. Musik! Du skal bygge noget musik. Det er da en nøgle. Du har da lavet en potion, Julius. Hvad er en potion? Det er sådan en potion. Afstemning. Okay, du siger hvad det skal være. Er det godt eller skidt? Jeg skal altså lige... Nej, jeg skal ned. Nej, den er bare lort. Okay. Og det er også. Yay. Skal vi se hvad de synes om den? Den kan de ikke lide. Ingen? Jeg tror ikke der er nogen der kan lide den. Okay, det der det er super lort. Ja, det er også super lort. Det er noder, ja. Det er bare godt. NCD. Lort. Lort. Hey. Du kom på 11. pladsen med 11 point. Nej, 29 point mener jeg. Det er min. Ja. Var det godt, Julius? Ja, 29 point. Yay. Fik jeg 29? Yay. 29? Det var ikke særlig godt. Der er Nutella. Min Gør dig dårlig. Om jeg skal gøre mig dårlig? Ja, hvis jeg skal gøre mig dårlig, så skal jeg gøre mig virkelig dårlig for at komme på dit niveau. Undskyld, Julius, det mente ikke. Men det skal du. Jeg skal bygge en labyrint. Ej, det vil jeg rigtig gerne bygge. Det ser rigtig fedt ud, Johannes. Jeg tror, der kommer på den første plads eller et eller andet. Hvordan kan han nå det der? Ja, fordi han ikke lavede det lort, som jeg lavede. Jeg kom på 7. pladsen med 17 point. Hvor mange penge fik? Ej! Du fik flere point end mig, lige mand. Yay! Jeg fik flere point end min storebror. Ja, du behøver sgu heller ikke at træde med i så det. Så går vi i gang. Fuck sake. En jungle. Det vil jeg rigtig gerne bygge. Lad mig lige lave nogle settings for dig først. Du skal ikke stå herinde i det. Jo. Ja, nu sætter jeg bare det her over rundt omkring. Okay, jeg mangler noget derovre. Jeg vil op og kravle i træer. Den er lort. Ja, den skal bare... Den der. Okay. Og det er også... Så er dig. Nej. Se om de kan lide det er din. Det er din. Prøv lige at se min. Ja, så. Hvordan kan vi lige komme på 13. pladsen? Hvordan vandt ham her? Okay. Hvordan vandt han? Den er der. En legeplads. En legeplads? Det lyder sjovt. Ja. Det er også lidt specielt, tror jeg. Skal du lave en sandkasse? Det har jeg da i hvert fald tænkt mig at gøre. Det var 1 minut på en sandkasse. Ja. Så skal vi bygge et gyngestativ. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer. Jeg kan ikke huske, hvad et gyngestativ er. Er du dum? Er det ikke der, hvor man kan gynge i? Er det ikke en gynge? Det ser jo fedt ud. Tak. Og så udover det, hvad har man mere i en legeplads, Julius? Det må du vide alt om. Hvad har man mere i en legeplads? Rutsjebane. Det er rigtigt, en rutsjebane. Fedt. Jeg nåede ikke at blive færdig. Okay, hvad fanden har han lavet? Det er godt nok en venlig legeplads, er det ikke dem? Jo, Man lagde over det. Den er lidt lort, er den ikke? Jo. Den er lidt poop. Hvad er det her? Wow, den er god. Det er skak, eller hvad? Er det en legeplads? Er skak en legeplads? Nej. Det er dig. Halleluja, en flyvende rutsjebane og en sandkasse. Skal vi ikke prøve den flyvende rutsjebane? Ej, prøv lige at se den der mini-sandkasse. Se ikke en sandkasse. Ja. Super lort. Den er lort. Fik 34 point.
fuck. Så jeg vandt. Fuck. Fuck. Vandt jeg? Vandt jeg? Vandt jeg? Vandt jeg? Vandt jeg? Ja. Jeg vandt over Johannes. Boom, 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 boom. Må jeg prøve? Kæft, Julius. Undskyld. Jeg vil gerne lige. Julius, han fik 74 point. 74. Brugte Og jeg fik 51. 51. Tusind tak, fordi I gav os med i den her video. Det var rigtig hyggeligt at lave den med dig, og Julius han vandt. Det skal vi ikke snakke om. I hvert fald, tusind tak, fordi I gav os med i den her video. Hvis vi kan komme op på 200 likes, så vil vi være rigtig glade, ikke også? Nej, hvad var det? Hvor mange likes? 221. 221. Det kan vi godt gøre. 221. Okay. Så tusind tak, fordi I gav os med. Vi ses. Hej hej. Så.